Hej, jeg hedder Mohammed, og jeg er en del af Dansk Blindesamfunds dygtige og engagerede konsulentteam. Jeg kommer på besøg for at hjælpe og støtte med både hjælp til at søge hjælpemidler, men også til at klare sig i dagligdagen som ung med synshandicap. Mohammed, han er god at snakke med. Jeg følte mig ligesom, okay, han har også det samme problemer som jeg har, men han har også den samme forståelse som jeg har. Der føler jeg bare sådan, at jeg ikke er alene mere. Før jeg mødte Mohammed, der var jeg lidt i tvivl om, hvad er det, jeg kunne gøre som blind. Hvor mange muligheder havde jeg som blind. Tak at være ham, så er jeg mere sikker. Karate for mig, det har jeg nu dyrket i 8 måneder. Jeg vil gerne prøve at inspirere andre mennesker, som har det samme synsproblem som jeg har, og at kaste sig ud i åben verden. Udover mig og de andre konsulenter, har Dansk Blindesamfund ansat 5 socialrådgivere, som hjælper med lovgivningen og paragraferne. Vi er ikke længere væk end et telefonopkald.